Universitets- og Bygningsstyrelsen arbejder med et nyt webbaseret arkiv, der giver overblik over deres store bygningsmasse og kan bruges til at optimere arealudnyttelsen. Systemet hedder Unicampus, og det er udviklet af Dalux. Når brugeren er logget ind, kan han let navigere rundt mellem de forskellige bygninger. Man kan enten lave traditionelle søgninger, eller man kan zoome ind på et landkort. Her ser vi nærmere på Roskilde Universitet. Med få klik får man et enkelt og intuitivt overblik over universitetet. Det er også muligt at trække information ud om bygningerne. Man kan blandt andet få vist plantegninger og se opgørelser over arealer. Udover det er hvert enkelt rum kategoriseret efter tilstand og funktion. På det-digitale-byggeri.dk kan du læse mere om, hvad Unicampus betyder for Universitets- og Bygningsstyrelsens arbejde.